Vi har i dag fået en speciel gæst fra Easy Idrætsefterskole fra 10. klasse. Jeg vil stille dig nogle spørgsmål omkring de sociale medier. Jeg vil starte med at spørge, hvad du hedder. Jeg hedder Oliver Rod Sørensen. Ja. Så vil jeg lige høre, om du er på sociale medier som Facebook eller andet. Jeg er på Facebook og Instagram og disse sociale medier. Ja. Hvilke bruger du dagligt? Jeg bruger Facebook og Instagram dagligt. Ja. Hvor lang tid er du sådan cirka på om dagen i alt? 2-3 timer, hvad jeg tror. Ja. Føler du det meget? Ikke umiddelbart. Jeg føler det, som folk omkring mig også gør. Ja. Hvad laver du, når du er på... Jeg skriver med mine venner og ser, hvad der sker ude i verden. Nyheder og alt sådan noget. Ja. Har du sådan en smartphone, en iPhone til at komme hurtigt på? Ja, jeg har en iPhone, så det er noget nemmere at komme på hurtigt. Ja. Føler du, det er nødvendigt at være på Facebook eller lignende? Ja, jeg føler, at jeg er blevet sådan lidt afhængig af det. Jeg kan ikke stå op uden at lige tjekke, hvad der foregår på Facebook. Nej. Havde du været på, selvom dine venner ikke var? Nej, hvis en omgivelse ikke har været på, så kunne jeg ikke rigtig se nogen grund til at være på. Jeg skulle ikke se nogen grund til at være på. Nej. Det er simpelthen derfor, jeg er der, for at skrive med dem og se, hvad de laver. Ja. Så man er ikke inde i fællesskabet, hvis man ikke er på sociale medier? Nej, man er ikke på samme måde inde i fællesskabet, fordi at hvis man er på Facebook, så skriver man sådan 24/7 med sine venner, men jeg vil gerne noget at skrive med dem, stort set. Så hvis man ikke er på Facebook, så er man lidt udenfor at være tro. Ja. Okay. Har du fået sådan en forandring igennem årene? Sådan fysisk, eller er du blevet mere down eller lignende? Jeg er måske blevet lidt mere indlukket, når jeg er hjemme, og måske ikke snakker så meget med familien. Okay. Når jeg måske bare mest bare på Facebook, når jeg er hjemme, og ikke snakker så meget med familie, tror jeg. Ja. Men har du mærket sådan fysisk? Kan du se på dig selv, at... Nej, jeg er ikke noget fysisk. Nej. Holder mig også i god form. Okay. Hvordan tror du, det ser ud om 20 år? 20 år, der tror jeg bare, vi lever fuldstændig igennem Facebook. Der tror jeg, alt er Facebook og alt er sociale medier. Der tror jeg nærmest, man bestiller mad gennem sociale medier. Ja. Kan du sige noget positivt og negativt om de sociale medier? Det positive er, at du holder kontakt med dine nærmeste hele tiden, og nærmest socialt hele tiden med dine venner. Det er det positive. Og det negative er vel, at du ikke rigtig er fysisk kontakt med dine venner. Det er bare, du skriver med dem, du er ikke rigtig sammen med dem. Ja. Det vil jeg sige. Så bruger du måske lidt for meget tid på det. Ja. Kan du fortælle mig dit syn på de sociale medier? Hvad er din holdning til det? Jeg synes, det er godt. Hvis det er en god ting at få kontakt med venner og familie hele tiden. Det synes jeg er en god ting. Hvis du nu skal kigge ud i verden, føler du så, at folk er for meget på de sociale medier? Nogen er selvfølgelig altid. Det vil der jo altid være. Ligegyldigt hvad det er for noget. Kan du forklare sådan tendenserne til, hvorfor de er det? Og hvad de laver? De er jo bare, jeg ved ikke præcis, hvad de laver på Facebook, men Man har jo sådan en idé. chiller jo bare med deres venner, skriver med dem, ser hvad folk laver, hvad kendte laver, alt muligt. Ja. Så jeg ved ikke præcis. Føler du bliver afhængig? Er en smule, vil jeg sige. Altså, jeg kan ikke stå op om morgenen, eller hvis jeg står op om natten, så lige vågner, så kigger jeg også lige på Facebook. Og lige sker noget nyt. Så det er jo en smule afhængighed, kan man kalde det. Ja. Hvordan tror du, din hverdag ville se ud, hvis du ikke var på sociale medier? Jeg tror, det er noget med sociale personer, altså man er noget med at ude og snakke med mine venner, fordi jeg ikke bare kan skrive over dem. Eller skrive dem på Facebook eller lignende. Så jeg tror, det bliver lidt mere ude og snakke med mine venner og lidt mere social. Ja. Tak skal du have. Det var så lidt. Glad for at kunne hjælpe.